I den her video skal det handle om, hvordan man finder ligningen for en lineær udvikling ud fra to punkter. Og vi ved jo, at ligningen for en lineær udvikling som bekendt er på formen y lige med a x plus b. Og hvis vi får oplyst, at to punkter, vi kunne kalde dem a med koordinatsæt x1, y1 og b med et koordinatsæt, som hedder x2, y2. Hvis vi får videre, at de her to punkter, de ligger på grafen for den her lineære udvikling, så er opgaven nu at finde ud af, hvordan finder man så hældningen A og afskæringen B. Hvis vi prøver at kigge på det her sådan grafisk set, så har vi altså de to punkter A og B med koordinatsæt x1, y1 og x2, y2 henholdsvis. Og de her to punkter er en og kun en ret linje, som går igennem begge de her to punkter. Og den ser sådan nogenlunde sådan her ud, tænker jeg. Noget i den her stil. Og den her rette linje, som går igennem præcis de her to punkter A og B, den har jo et eller andet bestemt ligning, y lige ax plus b. Og opgaven er nu altså at finde henholdsvis a og b ud fra de her to punkter. Og det vi vil gøre for at komme frem til nogle formler for det, det er at tage udgangspunkt i, at vi ved, at de to punkter ligger på grafen for linjen. At de to punkter de ligger på grafen for den lineære udvikling, det må jo betyde, at de to punkters koordinatsæt netop opfylder linjens ligning. Hvis jeg skulle prøve sådan at komme med et konkret eksempel, så kan vi sige, hvis vi for eksempel har en lineær udvikling, der hedder y lige med, hvad skal vi sige, 3x minus 2. Ja, hvordan tjekker vi så, at et punkt ligger på grafen for den her? Jo, for eksempel så vil punktet 4,10, det vil ligge på grafen for den her, fordi hvis man sætter 4 ind på x's plads, altså tager og udregner 3 gange 4 minus 2, det er jo 12 minus 2, som er 10. Og det vil altså sige, at hvis x den er 4, så ser vi, at den tilhørende y-værdi jo netop er 10. Og det betyder jo netop, at punktet 4,10 opfylder ligningen her, og dermed ligger på grafen. Så hvis vi prøver at omskrive det her, så har vi altså, at vores to punkter, x1, y1, x2, y2, de begge to ligger på grafen. Og det vil sige, at de opfylder begge to linjens ligning. Med andre ord, hvis man sætter x1 ind på x's plads i ligningen, så er den tilhørende y-værdi nødvendigvis y1. Det her det er et udtryk for, at x1, y1 ligger på grafen. Tilsvarende ligger det andet punkt også på grafen, og derfor må det også opfylde ligningen for den her konkrete rette linje. Så vi får altså det her ligningssystem, altså de her to ligninger, med de to ubekendte A og B henholdsvis. Der findes lidt forskellige måder at løse sådan et ligningssystem her på, men hvis vi for eksempel får lyst til at prøve at kigge på differencen her af y2 minus y1, hvilket vil sige, at vi trækker de to ligninger fra hinanden her. Jamen y2 minus y1, jo y2, det var jo det samme som a gange x2 plus b, og herfra vil jeg fratrække y1, som jo var a x1 plus b. Og her har jeg lige sat en parentes omkring, fordi der er to led i her. Så det skal vi lige huske, når vi skal hæve minusparentesen. Jamen hvis vi så bare regner lidt videre på det, så får vi her på venstre side, der står stadig y2 minus y1. Og det vi gør her på højre siden, det er simpelthen at hæve minusparentesen. Og det gør vi jo ved at skifte fortegn på de to led, der er deri. Minus b står der så her. Og det vi ser, det er, at b får kortet ud med b her, så dem kan vi lige strege. De her, de går ud med hinanden. Og tilbage har vi venstre siden, der står stadig 2 minus 1. Og her står der så a gange x2 minus a gange x1. Og det, vi vil prøve at gøre nu her, det er, at vi på højre siden, der har vi to led, og a indgår i begge led. Og det betyder, at man kan sætte a uden for en parentes. Det kommer til at se sådan her ud, at på venstre siden, der står stadig y2 minus y1. Y2 skulle der stå her.
Og så sætter vi A uden for en parentes her. Og inde i parentesen skal der så stå henholdsvis x2 minus x1. Fordi hvis vi lige prøver at gange ind i parentesen her igen, så ser vi, at her står der a gange x2, det er præcis det led, der er herovre, minus a gange x1, som var det led, der stod herovre. Så pengene passer altså her. Og nu er vi faktisk ved at være færdige, fordi det vi skal huske, det er, at a er vores ubekendte lige nu her. Vi kender jo y2, y1, x2, x1. Det er koordinaterne til de to kendte punkter. Så hvis vi nu lige prøver at dividere igennem med tallet x2 minus x1 her, så har vi jo altså, at på venstre siden står der y2 minus 1, divideret med x2 minus x1, og her på højre side, der står der så bare a tilbage, når vi har divideret igennem med den her faktor. Og det vi ser her, det er faktisk en formel for at finde a, hældningen, ud fra de to punkter, for det vi kan se, der står her, det er simpelthen bare koordinaterne på de to punkter. Hvis vi så lige skal have B, altså afskæring med, så ser vi, at hvis vi vender tilbage til den, for eksempel den første ligning her, y1 lige med a gange x1 plus b. Ja, lige nu har vi jo fundet a, så det er så et kendt tal nu her. Så y1 er kendt, a er kendt og x1 er kendt, og det er kun b, som er ukendt nu her. Jamen den måde, vi finder b på, det er meget simpelt. Det er bare ved at trække tallet a gange x1 fra på begge sider. Så får vi jo netop, at på venstre side står der y1 minus a gange x1. Og på højre side står der bare b tilbage. Og her har vi så formlen, hvorpå man finder b. Der kommer eksempler på konkret brug af de her formler, men det var sådan set alt for nu. Tak fordi I kiggede med.